Hej så alle sammen, velkommen til endnu en WoW-episode af vores Let's Play her. Sidste gang, eller jeg er lige begyndt igen, så vi er lige stoppet episoden, og i sidste episode, der var jeg i gang med at lave den her quest, men der failede jeg åbenbart, kan jeg se. Så lad os lige, sådan der, så klarede vi. Faktisk har jeg nogle meget gamle shoulders, fordi dem her tror jeg faktisk ikke, man kan få mere. Jeg synes også bare, de passer til enten en shaman eller en druide. Det er bare min mening. Jeg synes, de passer bedst til en af de to. Okay, shouldersne, dem kan jeg have til 90, men dem kappen og hjelmen og sådan noget, dem kan jeg kun have til 60. Ja, okay. Ja, hvad synes I om sidste episode? Det må jeg meget gerne skrive. Ikke på denne episode, men på sidste episode må jeg meget gerne skrive, hvad I synes om den. Jeg har lige siddet og set den igennem, og jeg synes faktisk, den var okay. Efter min mening i hvert fald. Men jeg vil også gerne høre jeres mening, så I må meget gerne skrive, hvad I synes om det. Det vil være dejligt. Og hvis I godt kan lide de videoer, jeg laver og sådan noget, som jeg ikke har lavet forfærdelig mange indtil videre. Men hvis I stadig godt kan lide de videoer, jeg har lavet, så må I meget gerne skrive. Eller skrive til jeres venner, hvis de nu også for eksempel spiller WoW, og de leder efter en, WoW Let's Play. Så må I meget gerne skrive til dem og sige, at der er en her. Fordi at den her kommer jeg til at køre fuldt ud. Det er jeg ret så sikker på. Det kan godt være, der går lidt tid, før der kommer nogle episoder op. Det kan også godt være, at det tager lidt lang tid, men jeg kommer til at køre det fuldt ud. Så ja. Det kommer jeg til. Så det skal I ikke være bange for. At jeg lige pludselig stopper i episode 4 eller sådan noget. Det kommer jeg ikke til. Det kan godt være, at der ikke kommer nogen WoW-episode ud i lang tid. Det kan være, fordi enten jeg har mistet lysten, eller jeg ikke har haft tid. Det skal jeg nok holde jer opdateret om. Men ja. Det kan godt være. Jeg er lige i gang med at dræbe de her skorpioner. Yes. Det er jo hyggeligt nok. Vi dræber bare skorpioner. Slet ikke fordi de er giftige eller noget. Nej. Og hvis I spørger, hvorfor jeg er begyndt at lave YouTube, så er det fordi, jeg har fået, i hvert fald til den her Let's Play, har jeg fået inspiration fra Devoxius. Hvis I ikke kender ham, så er der et link i description til ham, fordi at han er en rigtig god YouTuber, efter min mening. Jeg synes, han laver fede videoer, og jeg synes, han forklarer tingene godt og sådan noget. Det vil jeg faktisk gerne. Altså, jeg er ikke så god til at forklare ting. Og han kommer op med nogle gode argumenter, hvis han nu... Dokumenter hedder det. Dokumenter. Hvis han nu ikke har lavet YouTube i lang tid og sådan noget. Han siger selvfølgelig sin mening og sådan noget, ikke? Det er fedt, synes jeg. Ja, men der er i hvert fald link til ham i description. Jeg hader når man lige kommer for sent til at nakke en eller anden, så der er en anden, der har været deroppe og nakke en. Eller nakke den, man skulle have. Som bare skal stå og vente til den spawner. Det er irriterende. Ja, så kan vi lave nogle af de andre quests imens. Sådan der. Okay, vi skal gå rundt og slå nogle af alle dem der, som der lægger sig til at sove. De der, hvad hedder det? Lazy Pinion. Ja, simpelthen. Oj, der er en der. I må også gerne skrive, hvis der er noget galt med de videoer, jeg laver. I må godt skrive, hvorfor. Altså, hvis der nu er noget galt med dem. Så må I godt skrive, hvorfor. Fordi at så vil jeg gerne rette op på det, fordi at selvfølgelig skal I se noget, som der er godt jo. Så I må meget gerne skrive, hvis der er noget dårligt ved sidste episode. Yes.
Er det ikke? Nej, han ligger bare og sover. Øj, der er en til der. Dø. Så mangler vi bare en. Ja, jeg tror bare, vi løber herop, fordi der var også 2 heroppe. Af de der, man skulle slå. Okay. Øj, den spawner igen. Men der kommer nok længere videoer ud i fremtiden, når jeg ligesom får min egen computer. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men jeg har i hvert fald. Jeg har ikke min egen computer, så det er også derfor, der ikke lige altid, der kommer videoer op. Jeg kan kun optage, når jeg er alene hjemme. Desværre. Fordi at jeg sidder oppe i stuen, og hjemme hos mig er vi stort set alle sammen oppe i stuen hver dag. Eller indtil vi skal i seng. Hvis vi ikke kan noget og sådan noget. Så ja. Sådan er det jo. Så derfor tror jeg bare, jeg optager ret meget i dag. Jeg har faktisk fået fridag i dag, fordi vi skulle til sådan noget håndboldstævne. Men ja, jeg fik lov til at blive hjemme. Det er fedt nok. Ja. Jeg står ved i den her episode, og så begynder jeg igen. Mange tak fordi I så med. Husk like, comment og subscribe, hvis I gerne vil se mere, og jeg godt kunne lide episoder og sådan noget. Så ja, så må jeg godt til, at vi ses igen. Hej hej.